Hvad er der galt? Jeg skal bare lige gøre sådan. Sådan der, vi er stadig tilbage, som vi er. Hvad fanden har du gang i, mate? Den stopper bare på 10 minutter. Nå, så starter du den igen, fordi vi kan lave en lang nok en. Ja, den skal blive til 20 minutter. Ja, det den kan jeg godt. Asprey. Ja, den stoppede på 10 minutter, så vi starter den bare igen. Okay, enten skal vi have mere træ, eller skal vi have noget mere, eller bare noget sten som jeg er i gang med, jeg har snart 40 sten. Bare TP mig eller sådan noget. Jeg står lige ved siden af dig. Hvad? Jeg står lige ved siden af det henne. Okay, nu skal jeg så noget mad. Jeg tror bare, jeg tager bøf. Det smager jeg kan sgu godt lide bøf. Det kan jeg sgu. Nam. Jeg er stadig vegetar. Ja, i spillet er du, mand. Ja. Spil. Du synes, du er så vegetar, mand. Det er helt vildt. Chica, du er vegetar. Sorry. Det er vist din egen hjemmehostede sang, det der. Okay, undskyld. Jeg tror faktisk, der er copyright på den sang, så sorry. Nå ja, undskyld. vi kan godt bare lige at synge det. Ja. Snibbolde! Lol, what the fuck, snibbolde? Det kan man lave ud af spader. Har du aldrig prøvet det før? Nej. Lol, men hvis man lige graver sådan en sne, så kan man lige lave. Sig nu har jeg snibbolde. Hvor er du, mate? Prøv at se her. Okay. Snibbolde! Au, lad være. Selvom det ikke skader noget. Hvad brugte du til det? En spade. Lol. What the fuck? Så hakker du bare lige toppen af sne. Prøv at se, hvad der så kommer frem. Snibbold. Må jeg få den? Kan vi lige. Jeg slukker lige mikken. Okay. Der er lige en mate, der ringer. Okay. Du kan lige snakke om alt verdens bedst. Yes. Gør jeg bare. Er det han stadig? Nej, den har jeg lavet. Okay, så hygger vi os lige imens. Lad os lige putte den i chest. Okay, godt, vi har kød og det hele. Selvom jeg er vegetar. Stik svinekød. Hvad ser det egentlig klamt ud sådan der? What the fuck, man? Jeg er vegetar. LOL! Prøv at se. Det er sådan en lille svømmepøl med vippe. Ej, men dejligt lille gris. Hop så. Nej, du skal hoppe. Lille gris, skal du så hoppe ud? Kan du lige lave en lille bombe eller en maverplasker? Kom så, lille gris. Kom så, så jeg er tilbage igen. Ja, der var lige en mate, der ringede. Okay. Det var noget med, han var med i Let's Play, så sagde jeg, vi er lige startet på den, eller vi ikke lige. Okay. Er den ikke færdig om 10 minutter eller sådan noget, den her Let's Play? 8 minutter. 8 minutter, okay. Eller 3 minutter snart. Skal du dø min snebolde? Eller om 7 minutter. Dø, mate! Nej, jeg vil ikke dø, min snibbold. Jeg er dårlig til at ramme. Okay, nej, kom, lad os gå i gang. Stadig. Ja, her har du noget cobblestone. Må jeg få de cobblestone? Det ligger i chest. Der ligger 60. Der ligger 60 cobblestone. Natty, bro. Okay, hvorfor laver du ikke? Okay, vi skal også tilbage. Vi skal simpelthen finde noget lava, så skal vi have sådan en lille lavahul, fordi vi har de ting, vi ikke gider have. Det bliver lidt en blanding der. Det bliver sådan en træ-stenhus. Ja, whatever. Der er ingen, der vi flytter sikkert igen. Ja, det gør vi i hvert fald. Ja, det er sgu grimt. Vi skal have et bedre sted at bo. Når vi har lige nu nøjes vi bare med det her. Jeg laver lige en pickaxe, hvis det er okay. Det gør du bare. Vi har fandme rigeligt med sticks. Vi har fandme 32, tror jeg. Har vi ikke? Jo, og det går hurtigt at finde 3. Og jeg har fjernet zombie-modden. Det var lige der. Ja, der var jo zombie-mod. Der gik bare zombier og totalt andre mærkelige dyr rundt. Ja, lige da vi kom ind, allerførst da vi skulle teste den, der kom der jo lige der var der bare totalt Enderman og alt muligt. Fuldstændig. Okay, dagslys og alt det shit. Okay, vi skal have sand til vinduer, så jeg har lige en dør, der skal være lige her. Døren skal være lige. Der skal være døren. Jeg laver lige en dør. Jeg vil skide i bukserne. Okay. Føj. Du er en god info til alle dem, der sidder og ser. Skide lige i bukserne. Det var gas. Gagsby Gaming siger, man skal være mærkelig for at lave videoer, så vi er mærkelige. Hallo, nej, jeg har Akomaster 2010 her. Og hvad? Ham her. Jeg har Akomaster 2010 her. Verdens største dislikes kanal. Og tænker på spørg Kasper. Ej, jeg har haft totalt mange dislikes en gang. Så siger jeg bare, ja, det er godt, du. Hej. Man, jeg har fået det der på hjernen. Det er fordi min mate, en af mine venner, blev ved med at sige, ja, det er godt, du. Hej. Bare sådan, få det på hjernen, mate. Men... Chica, du oser 6. Ej, fuck det. Nu sagde jeg det igen. Seriøst, den der sang, der jeg har fået den på hjernen.
Kobe White. Ja, undskyld, men jeg har fået sangen på hjernen. Okay. Jo, du går lige noget videre. Så kan jeg se lige hej til kameraet derude, som vi kommer på nu. På min Packer Bill webcam. Der kan I Har se du mig i webcam virkeligheden. på? What's up YouTube? Har du allerede taget webcam på? Nej, men jeg har jo det der lille program, som sådan de også kan se mig. Nå, jeg viste det der bare oppe i hjørnet, eller hvad? Ja, sådan noget slags. Og hvordan laver man? Altså, har du sådan et... Nej, hvor jeg har man bare kan et se det op? program. Nej. Det er bare et program, jeg putter bare frem. Ligesom et lille vindue. Ja, så du kan se det oppe i et lille vindue oppe i hjørnet. Ja, det kan vi godt kalde det for. Det skal du lige sende til mig en gang. Nej, det virker kun til Packer Bills. Nej, det gør jeg ikke. Jo. Nej, men det er jo ikke det, jeg snakker om. Ikke det der gaming, når man gamer. Det er ikke det, jeg snakker om. Det er bare ligesom, hvis du tager et billede af dig selv. Hvorfor har vi intet kul, mand? Jeg kan jo ikke smelte det her sand, så vi kan få glas. Så lad os finde noget kul. Mand. Så vi skal have noget... Kul. Jeg bruger at grave ind af for at få noget kul. Vi skal bare have et eller andet kul, altså virkelig. Nej, vi skal have en stenpickaxe for at kunne... Oh my god. Hvorfor skal der være en gris inde i vores hus, mand? Seriøst, mate. Nej, Det er min nej, din farmor er... Eller nej, jeg mener, din mor er der ikke derinde. Sig nu stille, seriøst. Okay, jeg vil lige lave nogle snibbold af vores gulv. Vi skal også... Nej, vi flytter bare. Det er bare en lille start sove ting. Yes, det er bare det, vi skal bruge. Men skal vi så ikke lige have noget uld? Nå, jo. Ja, okay. Vi når op på 60. Kan du lige se til, når tiden er gået, for vi skal også være forberedt. Sådan, Det hvornår er vi stopper. den om 3 minutter. Okay, det lyder. Om 3 minutter, så stopper vi. Fordi der er vi Og 20 det minutter. passer egentlig godt nok egentlig, til vi får lavet huset færdigt. Ja, så i næste episode, så har vi i hvert fald huset færdigt. Hvor der er nogle snibbold, du kan kaste på mig. Vent her, vent. Nå, tak. Snibbolde! Hey, du må Mangler lige... Nå, der er lol, der fik Hey, du kun en. jeg skal have en... Ja, kan du give mig en stenpickaxe eller sådan noget? Lav den selv. Okay, Den har vi ligger i noget sten? chest. Shit, man, så er du bare cheatet med... Au, nu slår du. Au, okay, de der snibbold, de skader ingenting, men jeg shaker bare. Au, okay, de skader ikke. Nej. Hvorfor fanden skader de egentlig ikke? Man shaker bare. Shit. Hvad? Okay, min skærm den shaker, men jeg mister ikke liv. Så siger min ven, jeg bruger aimbot. What the fuck? Lol. Man kan godt få aimbot i Minecraft, men så shaker man ikke. Jo, det gør man sikkert nok. Jeg har ikke forstand på det, lad være med at spørge mig. Okay, vi skal lige have noget kød. Noget kul for fanden. Vi skal have kul, menneske. Men jeg står bare lige i huset imens, så de danser. Danser, what the fuck, du laver lige, Styr dig, mate. Ja, jeg sagde, vi skulle være mærkelige, der mente jeg altså ikke på den voldelige måde, vel? Slap af. Min ven er sådan lidt crazy, hvis I forstår. Yes, I'm crazy Daisy. What the fuck? Crazy. Lonely, jeg er så lonely. Lol, seriøst. Der Du har burde bare... ikke være copyright på den. Men... Hvor er du henne? Ej. Jeg er nede ved noget lava, det er sgu så dejligt. Okay, shit. Okay, nu dør jeg så. Så svømmer du i lava. Der har din mor ikke sagt, du ikke må det. Jeg er død af lava, det var lidt noget lort, det der, jeg så det nemlig ikke. Og hvad for nogle ting havde du på dig? Ikke særlig gode ting, jeg tror, jeg havde den der ene pickaxe, der jeg TP'er dig. Du var ved homet, okay, jeg kan ikke se dig. Jeg står lige her, jeg er foran dig. Og der, okay, det er godt, det her TP, det virker nu, det er fordi... Vi er om 40 sekunder sluttet af. Så Okay. skal vi ikke lige hurtigt få lavet tag på det her? Jo, jeg laver lige noget tag inden de 40 sekunder, de er gået. Vi kan godt lige... Ja, det er også det. Vi skal lave en ordentlig slutning, det skal ikke være sådan noget, hvor den Shit. slutter med. Hvor meget tid er der tilbage? Vi har 20 sekunder tilbage. Shit, kan vi ikke bare... Go. Ej, det kan vi ikke nå det her, ikke når du hakker så langsomt. Nu er altså ikke med cobblestone. Okay, vi Der runder er af her. Skal vi ikke bare sige, vi ses YouTube? Nej. Vi har... Men okay, vi ses YouTube. 3 sekunder tilbage.